Jo, hvad så, Oscar? Nå, men i dag skal vi lige ud og hygge lidt, mig og Aarhus og Gerda. Nå, men vi har tænkt os at lave nogle narstreger. Vi har tænkt os at kravle op på nogle tage, eller et tag. Det er ikke sådan helt højt, men så tænker jeg lige, at jeg vil tage et billede til Instagram. Fordi så siger jeg. Men jeg skal op her. Sådan af den her kant, så jeg ved ikke lige, hvordan jeg kommer derop, men det skal jeg nok finde ud af. Okay, så lige nu er vi oppe på sådan et lille tag. Ikke helt op der, hvor vi skal op, men vi er oppe på sådan. Der er ikke ret langt ned, som I kan se. Det er bare lige sådan der. Det er ikke så meget. Det er sådan overhovedet ikke særlig højt op. Oscar, han kan ikke komme op. Han hænger bare der. Jeg går lige hen og hjælper ham. Bare kom, Mås. Lev med det, mand! Kom så. Det hjælper ikke, du river min arm. Det er sådan en ben, der skal med op jo. Fuck, laver du? Kom op, de svin. Kan du ikke godt sådan lige prøve at give et lille hop, og så lige komme sådan derop med kroppen? Ja, og så bare svinge ben op for helvede. Sådan træd, gå på jorden, gå. Mine bukser, de skulle da få stramt til at svinge ben så højt. Nu prøver Aarhus at komme op med den her Gerda. Så det bliver måske lidt nemmere for ham. Kommer sikkert ikke til at gå. Men det håber vi. Okay, så lige nu vil Aarhus prøve en anden vej at komme op, fordi han kan ikke komme op den der vej. Så vi prøver lige at komme op et andet sted. Okay, så jeg er heroppe, og Oscar han er vej på et andet tag. Hvad fuck, Aarhus, hvad laver du? Jeg skal bare lige stille det der kamera og sådan noget, så jeg er faktisk lidt fucked, føler jeg. Okay, så lige nu, jeg har lige taget nogle billeder heroppe på taget, men der er et kamera, der er alt muligt, og der er folk, så vi er lidt bange for at blive taget, fordi det er ikke så godt at blive taget i det her. Vi er ikke så højt op, fordi vi gik ikke helt op på taget. Det var lidt for risky, men vi stod bare her, og så tog jeg lige nogle billeder. Så yes, nu skal vi bare tilbage, og shit, der er mennesker nede i de her huller, I kan lige se. Men nu skal vi ned igen, så ses. Okay, så nu er vi kommet ned fra taget. Det var rimelig risky, og jeg var faktisk rimelig nervøs. Men jeg kom ned og fik taget et billede. Jeg ved ikke, om det blev godt overhovedet, fordi der var rimelig dårligt lys. Men jeg tror bare, jeg vil slutte vloggen. Det var nok meget kort, men jeg vil bare lige teste det her kamera. Så ses.